Der er så mange muligheder for vores børn at være fysisk aktive. Og det gælder for os som forældre, at vi sætter os ned og lytter til deres ønsker, og så hjælper dem med til at finde frem til det, de gerne vil. Og der er jo virkelig mange muligheder. Der er foreningslivet, hvor man har en masse socialt samvær og kammeratskab. Der er også gadekulturen, som er mere streetbaseret med skateboard, basketball, street dance. Men der er jo også søndagsgåturen med familien, hvor man kan gå, og lige pludselig kan der være en træstup, man kan hoppe ned og op og ned fra. Der kan også lige pludselig være nogle trapper, som kan gøre hele den familietur til en sjov happening og en fysisk aktiv dag. Støt dit barn til mere motion. Din gave for livet. Se hvordan på getmoving.dk.